De var mange. Hallo? Ja, goddag. Det er Rasmus Horn. Hej. Hej. Jeg prøvede at ringe til mig. Jeg var lige i møde her, så det er derfor, jeg ikke lige kunne tage det. Ja, det er helt i orden. Er det i Kan orden? vi gøre det nu? Ja, det kan vi godt. Ja. Okay. Hvor mange spørgsmål har I? Det er sådan, der er nok sådan 5 stykker eller sådan noget. Det er ikke så meget, vi skal bruge. Nej, super. Skyd løs. Ja, vi har været inde og kigge på din hjemmeside, og vi har læst dit afsnit om barsel for fædre. Ja. Og vi vil bare gerne spørge, om du lige kunne uddybe, hvorfor det er, du synes, det er så vigtigt, at fædre de også får de 3 måneder af den betalte barsel. Jeg synes, det er vigtigt, at vi giver mænd bedre muligheder for at være forældre. Og giver bedre muligheder for at tid sammen med deres børn. Det mener jeg ikke, den nuværende lovgivning gør. Så derfor ønsker jeg at ændre loven, så mænd fædre får nogle bedre rettigheder og nogle bedre muligheder. Ja. Der er jo lavet en undersøgelse, som du også skriver ind på din hjemmeside, om at der er nogle fædre, eller mange fædre i Danmark, som synes, at de skal have længere barsel. Hvad synes du om det? Ja, det mener jeg er helt rigtigt. Altså, vi skal prøve at se, om ikke vi kan ændre lovgivningen, så mænd får bedre mulighed for at tage barselsorlov. Okay. Vi har også kigget på det lille afsnit, der var om kvinder i bestyrelsen. Og vi har kigget på nogle statistikker, og vi har en her, hvor der står, i 2007 var der kun 228 kvinder, der var på øverste ledelsesniveau, hvor der var 4.003 mænd. Hvad tror du er grunden til det? Jamen, det er der flere grunde til. Det ene handler om, at kvinder er dem, der altid tager barselsorloven, og ender med at være dem, der bruger mest tid på børnene. Og det er ikke særlig godt for kvinders karrieremuligheder. Der er også den grund til det, at jeg tror, vi er meget vi er vanemennesker. Og det vil sige, når vi skal rekruttere til bestyrelsesposter, når vi skal rekruttere til direktører osv., så er det jo mænd, der sidder der i forvejen, og mænd kan de leder måske efter en, der ligner dem selv, en, der kan det samme, og så kan man hurtigt ende med også at rekruttere andre mænd. Så det er altså en kombination af, at der er vanetænkning i erhvervslivet, men det er også fordi, at der simpelthen er færre kvinder, der gør karriere på grund af, at vi har